Lærerne, det, de er helt specielle, kan man sige. De er gode til at komme tæt ind på dig og snakke med dig og spørge, om du har brug for hjælp. Seje lærer. <laughs> Det er venlige lærere, som er på vores niveau. De siger til en, at man skal lade være med at sige til sig selv, at det, det kan man ikke, og det kan man ikke finde ud af. Det er sådan, de sparker en i gang. Jeg oplever, at jeg har lærer med humor. Hvis der er nogen, der sidder og hænger lidt, så er hun rigtig rigtig dygtig til at få så de er faktisk rigtig til at få alle med. De betragter os som voksne og ansvarsfulde. Altså det er fedt at have nogle lærere, hvor man egentlig ikke er bange for dem eller hvad man skal sige, at de er meget nede på jorden. Og det gør jo også, at du får større respekt for dem. Man kan nemt gå til lærerne, hvis man har problemer, så kan du få råd fra dem. De giver os frihed, kan man sige i timerne til at, vise, at man gerne selv vil, vil lære noget? Altså, de kan gå ind og, og spørge til hver enkelt elev, hvordan det går, og det er det, jeg synes, der gør det til en sej lærer, at man kan joke med dem, og at der ikke er det der lang afstand fra, fra ens lærer, der gør dem til sejlærer, synes jeg.